skal vi til noget helt andet, for det er en lang og opslidende kamp, hvis man vil ændre samfundet. Det fortæller fire borgere i en ny dokumentar i serien Sagen i egen hånd. En af de fire, der kæmper for en sag, er Mads Sebbelov, der for halvandet år siden mistede sin 16-årige datter. Hun døde, mens hun stod på venteliste til at få et nyt hjerte. Siden har han forsøgt at ændre loven, så alle borgere automatisk registreres som organdonorer, og man derfor aktivt skal vælge donorrollen fra, frem for som i dag, hvor man aktivt skal vælge den til. Indtil videre er det ikke lykkes Mads Sebbelov at indsamle nok underskrifter til at få et borgerforslag i Folketinget, men han fortsætter kampen for at trænge igennem til politikerne, så adgangen til organer bliver lettere i fremtiden, end det var for hans datter. Det er kraftedeme undskyld, Anna. Det er så uretfærdigt og forkert. Det er fandme svært at være med. Og så er velvidende nu her bagefter, at ja, der var ikke et organ, mand. For fanden, man må gøre noget med den lovgivning, og så få det ændret sådan, så der er flere mennesker, der tager stilling, og forhåbentlig flere, hvis ulykken skulle ske, kan give livet videre til nogle andre. Det er sgu det, jeg kæmper for. Så havde Josef måske kunne være. Ja, Mads Sebbelov, nu sidder du her ved siden af mig, og det er jo utrolig svært ikke at blive berørt af din historie og din kamp. Og det er netop den kamp, jeg gerne vil tale med dig om. Det her med, hvornår gik det egentlig op for dig i den her forfærdelige forløb efter din datters død, at det var lige præcis her, du ville lægge din energi og dine kræfter. Det var i det her med at få vendt organdonationloven på hovedet. Jamen, jeg kan sige til dig, hvor går du hen som far med den ophobede energi, jeg havde, som bestemt ikke var særlig konstruktiv? Jeg valgte at bruge al den energi, som der var forbundet med tabet over min datter, til at belyse et område, som de fleste er utroligt tabubelagt. Organdonation sætter mange svære tanker i gang i hovedet på mange mennesker. Svære følelser, som folk ikke kan være med, som er medvirkende til at gøre, at de ikke tager stilling til organdonation, hvilket jeg heller ikke selv havde gjort, og som jeg også udtaler mig i udsendelsen om, at jeg skammede mig over. Og det har jeg sat adfærd på i dag, baseret på, at jeg selv skulle tage imod noget til min datter, som hun desværre ikke nåede at få et nyt hjerte. Så det driver mig i dag, og det bruger jeg min stemme til, og håber på, at det kan åbne flere døre, end det er gjort i dag på den politiske scene. Og hvordan kæmper du helt konkret den kamp? Prøv at beskrive den del af din hverdag, din dagligdag, du bruger på at kæmpe for den her sag, for det er en ikke ubetydelig del af dit liv, der går med den her kamp. Jamen, jeg bruger det igennem min formidlingsevne, fordi jeg er jo kommet i en klub, som de færreste var en del af. Klubben er forældre, der har mistet et barn. Den kan ikke melde mig ud af, og den energi, der er forbundet med det, den bruger jeg så fornuftigt, som jeg overhovedet kan, til at åbne dørene til vores politikere og inspirere mennesker til at tage stilling til det svære spørgsmål, der er organdonation, for det er ikke noget, vi bryder os om at tale om, grundlæggende set. Og det er for mig en drivkraft, fordi jeg har også set døden i øjnene. Jeg så den i en måned, og det er der andre familier, der også oplever lige nu her, at deres børn ligger og venter, eller deres pårørende venter på et organ. Den følelse, de følelser, der er i spil, det er uvished, magtesløshed og følelsen af utilstrækkelighed. Det er ubarmhjertigt at være i, og det ønsker jeg ikke for andre. Så kan jeg være medvirkende til at belyse og skabe håb for de mennesker i dag, der står og venter på et organ, om det er et hjerte, lunge, nyre, lever eller andre organer, så håber jeg, at det kan give dem noget mere livsvilje og gnist til at holde fast i livet. Det kunne jeg i hvert fald se, det gjorde for min datter. Men der er jo også andre foreninger og organisationer osv. her til lands, der faktisk har samme overbevisning som dig. Lad os nu for pokker alle sammen blive født som organdonorer, og så kan man sige nej tak, hvis man ikke vil, frem for omvendt. Hvorfor har du ikke slået pjalterne sammen med dem, så I er en stærkere stemme i debatten? Jamen, altså, jeg har gjort mit for det tilbage i august-september måned og rakt hånden ud til de forskellige patientforeninger. Der har desværre ikke været så mange af dem, der ønskede at være med på den måde, som jeg så tingene. Og det respekterer selvfølgelig, det er deres valg. Heldigvis er der en af de patientforeninger, der rakt hånden ud tilbage til mig. De syv liv, og det er jeg rigtig glad for, fordi så kan vi i fællesskab, få mere opmærksomhed på det her svære emne, som det er organdonation, og for den sags skyld også døden, og så få justeret på den lovgivning, vi har i dag, så der forhåbentlig kan være flere, der bliver inspireret og motiveret til at tage stilling til organdonation. Her blandt også vores politikere. Men apropos vores politikere, du siger, at du vil gerne i kontakt med dem. Hvad gør du? Sender du en e-mail og siger, giv dig en kop kaffe, så vil jeg fortælle dig mit syn på sagen, eller hvad er det egentlig, du gerne vil? Jamen, det kan jeg fortælle dig helt konkret, hvad jeg har gjort. Jeg har taget telefonen og ringet til de forskellige sundhedsordførere, der er på Christiansborg. Størstedelen af dem har taget røret og talt med mig, og det synes de bestemt ikke var følelsesmæssigt rart at høre en far fortælle så konkret, som jeg kunne gøre omkring situationen. Nogle har så inviteret mig til en snak, og det er blandt andet Dansk Folkeparti, det er Venstre, som har taget imod min håndsudstrækning, og dem har haft nogle gode dialoger med. Og det ønsker jeg selvfølgelig også mit andre politiske ordfører
Og det, som jeg mangler set fra mit perspektiv lige i øjeblikket, det er at få fat i Magnus Heunicke i en samtale i øjenhøjde omkring det her emne, der er så svært for mange mennesker. Fordi døden kommer os alle sammen tæt på, baseret på coronakrisen. Det er ikke et tabu længere. Jeg tror, de fleste havde det i tanken under den krise, vi var. Jeg synes, det ville være fornuftigt i forlængelse af den coronakrise, vi har haft, at vi også åbner op for den debat, der hedder organdonation og døden igen. Men det er jo ikke, fordi den debat har vi aldrig haft. Der, den har jo været rejst med jævne mellemrum. Der er jo så nok bare det faktum, at selvom man kan føle enormt meget med dig og dit tab, så kan man jo have en anden opfattelse af det etisk problematiske, eller hvad det nu vil være. Hvor meget modstand møder du rundt omkring i din kamp for at få vendt det her? Altså, det er et svært emne at tale om, organdonation. For mange får den første tanke igen, at det er noget, staten de skal eje, vores krop og vores organer. Og det vil jeg gerne afkræfte med det samme. Det er slet ikke mit perspektiv eller holdning. Min holdning er grundlæggende set at få justeret den lovgivning, vi har, så den bliver mere fornuftig i forhold til den virkelighed, vi befinder os i. Der er en stor positiv opbakning blandt danskerne til at få justeret på lovgivningen og vende den om, så vi aktivt skal vælge fra. Jeg mener, det er muligt på et oplyst grundlag, hvor det er, at danskerne stadig har muligheden for at vælge fra, så det ikke bliver til tvang. Det er vigtigt for mig at underskrive og sige det her, for det går jeg ikke ind for. Jeg går ind for, at det enkelte menneske respekteres i deres valg. Det går jeg ind for, og det er muligt. Og der savner jeg en politisk vilje til at turde gøre det for politisk plan. Og det prøver du så at rejse en debat om, og du ringer, og du skriver, og du drikker kaffe, og du gør alt muligt. Der er jo ikke sket noget endnu. Det lykkes der jo heller ikke at indsamle de nødvendige antal underskrifter til borgerforslaget, som tvinger Folketinget til at gå ind og tage stilling. Ligger du nogensinde en sen aftentime og tænker, nu orker jeg ikke mere, nu giver jeg op? Nej, det gør jeg ikke. Jeg er et tålmodigt menneske, og jeg ved igen, at når man skal tage stilling til noget af det sværeste i livet, døden og organdonation, så kræver det ydmyghed, og det kræver tålmodighed. Og den vilje og den tålmodighed har jeg. Jeg fortsætter ydmygt min vej til at åbne dørene til de politikere, så de også, frem for at lægge bolden over på det etiske råd, at de også vender pilen ind og kigger på dem selv internt i de respektive partier, og finder ud af, hvad er vores holdning til både døden og organdonation, så de har deres egen stillingstagen til det. Frem for altid, som jeg lytter mig til, med respekten for vores politiske forskellighed, at de lægger bolden over til nogle andre. Det bryder mig ikke om. Se nu at få vendt pilen ind af og tage stilling til jeres egen holdning til det her spørgsmål, som berører os alle før eller siden. Og nu er du sådan en del af den her serie om borgere her til lands, der har taget en eller anden sag, hvad det nu kunne være, i dit tilfælde organdonation, i egen hånd for at kæmpe for at få lavet noget om i det her system. Hvad er det, du tror, du ene menneske kan i den debat, som det ikke er lykkes organisationer og foreninger gennem måske 5, 10, 15 år? Jeg kan formidle om det, der er allersværest. Og jeg har stået og kigget på min datter dø på en måned. Og det kan jeg formidle på en super respektfuld måde, med respekten overfor, at der er forskellige argumenter og holdninger til det. Det er meget ydmyg og forstående overfor, og jeg ønsker ikke at overbevise at tvinge folk til noget, de ikke bryder sig om, men jeg ønsker at inspirere folk til at tage stilling, sådan at deres pårørende ikke skal stå i en ulykkelig situation i det tilfælde, at deres barn eller pårørende af ulykkelige grunde mister livet og bliver erklæret hjernedød. Det er ubehageligt nok i sig selv, men efterfølgende at skulle blive stillet et spørgsmål, må vi have lov til at drage nytte af dine pårørendes organer i sorgens stund. Nogle kan håndtere det, andre kan ikke. Og det ønsker jeg, at der skal være en debat om, sådan så de sundhedspersonale, der er i dag i vores sundhedssystem, de får en bedre værktøj. At vi har et system, hvor det er transparent, og det er åbent at tale om det, kring det, der er svært organdonation, samtidig også døden. Det er i hvert fald mit perspektiv, og det håber på, at der er lydhed overfor på Christiansborg og iblandt den danske befolkning. Og det er i hvert fald også det, du arbejder for og taler for her. Her til sidst, Mads, hvis der er andre, der skulle blive grebet af det, du er grebet af, og vi kæmper for en eller anden sag, uanset hvad. Har du et godt råd til, hvad har du lært, som du kunne give videre? Jeg har lært, at du skal stå ved dig selv. Lad være med at gemme dig, men vis, hvem du er, og stå ved det, du står for. Og så være lyttende overfor, at andre mennesker kan tage tingene anderledes end dig selv. Vær nysgerrig. Du kan altid blive klogere. Jeg har ikke sandheden, men jeg deler mit perspektiv. Forhåbentlig kan andre lade sig inspirere af det. Det er, hvad jeg har lært, og det er jeg stolt over. Og det her med at give videre, Mads Sebbelov. Tusind tak, fordi du kom, og held og lykke med din kamp. Tusind tak skal du have. Og så kan jeg sige, at på TV2 Play kan du se det første afsnit af disse fire i serien Sagen i egen hånd, hvor vi altså følger Mads Sebbelov her og hans kamp for det, der hedder formodet samtykke. Og så er der flere nyheder om lidt, hvor vi kigger på det tyske valg på Gensyn.